Ja. Vil du være OB? Ja, det er jo fint på under sol. Skal jeg ikke tage sådan et eller andet irsk Nej, hold, du, bare jo, men så kun med én streg. Med én streg. Ved du, jeg tager... Ja, Cork City, det lyder godt, ikke også? Det vælger jeg. Det er fint. Ja, Cork. Ej, I skal ikke være grønne begge to. Vi skal være med på beatet i DHG. Vi er ekstremt store foreningskulturer i DHG, og det vil vi gerne bevare. Og hvis vi skal bevare det, så skal vi hele tiden have nye sportsgrene med. Og det her, jeg synes ordentligt købet, vi er sent ude med e-sport, for e-sport er så stort. Sådan der. Cork City foran. Lasse Nielsen står som en statue. Sådan. Sådan er det med OB-spiller. Ja. Ja, vi går ind i e-sport, fordi at, der er rigtig mange, som dyrker e-sport og spiller forskellige spil. FIFA, som vi lige har gjort her, det kunne også være Counter-Strike, eller det kunne være League of Legends. Så der er rigtig mange, der spiller det, men der er ikke ret mange, som har, som siger, får deres interesse anerkendt som en hobby. Altså som noget, de rent faktisk går op i. Det er mere sådan et tidsspil, og det vil jeg rigtig gerne gøre noget ved. Fordi at, man kan faktisk dygtiggøre sig, og det er vigtigt for mange af de unge mennesker, at de også har kan man sige, det element i deres hverdag. Oi, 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 Lasse Nielsen, det var ikke gået virkelig. Nej. Ej, hvor var du bare sat af det her, mand. Du skal ikke have flere trips, tips og hemmelighed her, var i hvert fald. Så. Nej. Hvad laver jeg? Du, 2-0. Står bare. Ej, får du aldrig til at score på den der? Så står her Maxim Kohl bare kigger igen. Jamen, jeg synes, det er spændende, fordi hvis vi kigger på omsætning, så blev vi præsenteret for nogle tal forleden, der faktisk siger, at omsætningen i e-sport er større end håndbold. Håndbold lige nu er måske Danmarks nationalsport nummer 2. Så det er en ret stor størrelse, vi har med at gøre. Og det bliver rigtig, rigtig spændende at få lov til at være med til at definere, hvordan bliver det en rigtig sport, og hvordan bliver det anerkendt. Så som den her sportsgren, som det bør være. Hvad den trykker nu på? Nikolaj. Ej, der er frispark! Nu kører det. Ej, det er en dårlig dommer, mand. Nej, kom nu. Nå, der er det en trekant, man skal skyde med det her. Sådan det her. Lev nu efter den. Du vil få det. Ej, jeg aner ikke, hvad jeg trykker på. E-sports, for mig at sige, så er det en meget fragmenteret scene. Der er ikke en stor tradition for foreningstiltag, foreningskultur blandt, for mig at sige, mange af de e-sports udbydere, eller udøvere, der er. Og det tror jeg, at vi som forening kan lukrere på, at vi har i Marienlyst eksempelvis næsten 100 års erfaring i en drivende forening, og der er en stærk kultur bagved det. Det tror jeg, vi kan støtte e-sport rigtig, rigtig meget ved. Ja, der var jeg tackling. Sådan. Sådan. Ej, det er et godt mål, mand. Nakke det ind. Efter, de må stoppe den her ulige kamp. Øj, et frispark. Sådan der. Gul kort. Ud med ham. Sådan der. Det, der kunne blive rigtig fedt, det er jo, at når vi skal spille en kamp mod Marienlyst, jamen, så har vi begge to hjemmebane. Det er noget, vi slet ikke kender fra vores klubliv. Der er det jo altid ude og hjemme. Men her kan man sidde i Dalumhallen og lave en kamp mod Marienlyst, som sidder i deres hal og har hjemmepublikum i ryggen. Det bliver en helt ny, fed måde at gøre sådan nogle ting på, som jeg virkelig glæder mig til at få udbredt. For jeg tror faktisk, at det øvrige Foreningsdanmark kan lære meget af det. Stille og roligt træne op i pausen. Øj, en... mand! Ej, jeg blev også slet klar på, at man kan skyde sig spids der jo, altså. Der er jo rigtig mange spillere, gamere, som sidder hver for sig og spiller. Og jeg tror, at vi kan måske gøre det mere legalt, eller få større accept ved, at vi faktisk gør det i nogle trygge rammer i foreningslivet. Sådan så forældrene kan sende deres drenge eller pige enten til DHG eller Marienlyst fra klokken 5 til klokken 7. Og så ved de, så har de spillet 2 timer, men det foregår i nogle fornuftige rammer. Og ikke derinde på et lukket ungdomsværelse, hvor man ikke helt ved, hvad der foregår. Så der ligesom også bliver, kan man sige, den tryghed ved at sende børnene afsted. Det tror jeg er en styrke for både e-sport, men også for foreningslivet, at vi kan få fat i den del. Nøj! Det tæller jeg som et skud, det der. Det var et skud på mål. Det var en god chance. Det var det. Godt OB! Det skal ikke være sådan, at Jens og jeg skal sidde på Monopol på Fyn. Tværtimod, vi vil meget, meget, meget gerne hjælpe andre klubber, der skulle være interesseret i, hvordan man starter det her op. Jeg synes, det kunne være fedt, hvis vi til jul har 15 klubber på Fyn. Det kunne være herrefedt at være med til at stable det. Ui, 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 hvor han kan! Ej, det må være gult kort, mand! Jeg bliver nødt til at save ham til sidst. Du gør ligesom Carl Emil på 5, du kører bare rundt med den der. Ja, så kører jeg bare rundt. I tomtøren. Jeg aner ikke, hvad jeg laver. Ej,
Ej. Øj, en redning, mand! Fremragende Tørnæs, det er inde på kassen. Nej. Han viser sit guld i dag. Nej. Ind i kampen, ind i kampen, sådan der. Kom der, ind i kampen der. Ja, ja, ja. Ingen idé om, hvad jeg trykker på nu. Nej. Stille og hvordan kan det lade sig gøre? Jamen. Hvordan kan det lade sig gøre, det der? Det skal nok blive godt, det, Nikolaj. Altså, nu trynede jeg jo ikke Nikolaj Günther, synes jeg, med 5-0. Og jeg ved ikke rigtig, altså, Nikolaj har ikke spillet før. Det er lidt pinligt at kun vinde 5-0 over en, som ikke ved, hvor tasterne ligger henne. Altså. Så det var sådan bob op. Det er jo som det, jeg er i det her show, det er, at jeg lod Marienlyst vinde. Det er jo giver jeg altid rummelig overbærende. Hvad siger statsene? Jo, se der. Du fik den med boldbesiddelse. Et skud.